God mandag. Jeg kom op i dag og har været badet og barberet. Jeg har været lidt online, det der i min førtidspension er kommet. Jeg har været ude og købt lidt dåsemad og kugler og sådan. Så hvis jeg skal leve af 800-900 kroner i 3 uger, jeg har brugt 200 kroner i dag, så skal jeg altså ikke bruge penge de næste 10 dage eller sådan. Jeg har også fået penge i dag, så der kom en pose osterejer med hjem. Jeg tænkte på at tage en sko nu. Men der skal bare hygge mig til at vågne op i morgen, så huslejen betalt. Jeg fik betalt de der 600 kroner. Det der, hvis jeg ikke skulle gøre det, så er jeg 600 mindre nu. Eller mere. Jeg skal også betale 1300 til den der afdrag. Hvis jeg heller ikke skulle gøre det, så er jeg 1300 mere. Så min økonomi kunne altså godt være anderledes. Jeg kunne have haft næsten 2.000 kroner mere. Så jeg er nødt til at få det der gæld, men det må lige tage noget mere tid. Jeg er nødt til, at der er tre afdrag. Tre gange 1300, hvis man tror. Så jeg har heller ikke brugt. Så det duer altså ikke. Som jeg gør før, jeg bare går ned hver anden dag, jeg køber for 100 kroner på den der kæske. Jeg har stadig kortet min pung. Man kan så godt lade sig gøre, fordi jeg har mad og brød og sådan. Så jeg skal bare købe en leverpostej om den 10. eller sådan noget. 10. oktober købe en leverpostej. Jeg kan også bare gemme de to cola. Jeg kan også bare gemme dem til fredag, de to. Og en af dem her, drukket masser af cola, kan også bare drikke den her, og så gemme den anden også. Så den er til fredag, da. Der er ris, dåsemad og så. Så nu lige lægge og snappe af den der. Jeg købte 13 kroner på posten. Det koster nærmest 30 kroner i kiosken. Det kibs osterej koster nærmest 27 kroner. Mega dyrt, det giver jeg altså ikke for det.